Jamen, goddag. Jeg skal lave en analyse af operationen narret til porno. Specifikt den del, som går fra, hvad er det nu, fra 1 minut og 30 sekunder til det 7. minut. Og til at starte med, så vil jeg gerne fortælle lidt om, altså, hvad jeg umiddelbart opfattede af selve dokumentaren. Hvad jeg sådan fandt mest spændende. Den mest interessante del ved dokumentaren, synes jeg, er når de bruger det, man kalder for skjult kamera, som man også forbinder med den interaktive dokumentarform. Det er mest interessant for mig, fordi at, jamen, det er der, de finder beviser for alle de ting, de skal bruge, og så videre. Og så synes jeg også, at der, hvor de konfronterer Rudi, også er ret spændende, fordi at der kan man ligesom se, at han er bange altså, men stadig frastår for sandheden. Det synes jeg er ret interessant. Der er selvfølgelig også mange andre interessante ting, men nu har jeg lige præcis valgt de to ting. Hvad for en slags dokumentarfilm er det? Jamen, jeg vil sige, at det er en interaktiv dokumentarform, som jeg nævnte før. Og det er der nogle specifikke grunde til. Og det er simpelthen fordi, at fortælleren, eller i det her tilfælde Morten Spiegelhauer, han deltager selv i dokumentaren. Og så bruger de også det, man kalder skjult kamera. De bruger nogle fiktionskoder, hvor de leger sådan lidt med virkeligheden. For eksempel så pixelerer de lokkeduens ansigt. Det er en del af at lege med virkeligheden. Det er en slags sagsdokumentar. Ja. Hvad for en virkelighed forholder den sig til? Jamen, altså, den forholder sig til den her faktuelle virkelighed, at Rudi Frederiksen overtaler unge piger gennem deres ønsker om at være model til at have sex med ham. Så det er i høj grad en sag, som bliver fremlagt i den opstillede faktuelle virkelighed. Der lægges vægt på mange ting i dokumentaren. En af de mange aspekter, der lægges stor vægt på i dokumentaren, er, at Rudi Frederiksen samtidig er offentlig ansat som en, der skal passe på de unge, når de chatter på steder, som Arthur og så videre. Det er jo fuldstændig paradoksalt med det, han egentlig laver, hvor han udnytter dem. Der bliver også lagt en del vægt på, at han samtidig afpresser Arthur for penge for at købe hans tavshed, og han tager pigerne med til London for at have sex med dem der. Hvilke typer af materialer, herunder interview, gamle filmklip, dramatisering benyttes? Jamen, som nævnt før, så bliver der brugt det, man kalder for skjult kamera, og det er simpelthen for at fremvise nogle beviser for deres påstand. Det bliver der også brugt, så det fungerer simpelthen som en slags belæg, kan man sige. Der bliver også brugt interviews, ganske vist med forvrængede stemmer, og man kan ikke se pigens ansigt. Og så bliver der brugt et gammelt filmklip for TV2 News, hvor i at Rudi var med i et interview omkring problemet med Arthur og om at unge bliver udnyttet på sådan nogle hjemmesider. Som nævnt før, så har jeg sat særligt fokus på et klip, der strækker sig fra det 1,5 minut til det 7. minut. Og det vil jeg lige vise jer. Sådan set der. Hvor unge piger ofte kommer ud for ubehagelige oplevelser. Så fik han mig med ind i et andet lokale, hvor der sådan var redt op på nogle senge, og hvor jeg ligesom skulle sidde og også sprede ben, så man kunne se kønsdelene sådan helt. Jeg har det dårligt med, at netop de billeder, de kom videre. Det der moralske pis, det kan du stikke skråt op. Jeg er topprofessionel hele vejen igennem. Vi indrettede vores eget fotografstudie, der skal bruges som dække til at komme i kontakt med de mere suspekte dele af model- og fotografbranchen. Ja, hvis vi skipper lidt i det, så vil det nok gå lidt hurtigere. Privatmodel. Som du har set på min hjemmeside, så søger jeg en punktreklame, hvor vi alle sammen ind til den med ind til en søster med. Ellen har vi set. Hey. Du skal Nej, det gør jeg. Barbie.
siger han. Det Fotografen 25.000 kroner. Men hvis de tager med ham til London, så vil han gøre det gratis. Det her, det er simpelthen det klip, jeg har valgt. Og i den her scene, hvis man kan kalde det det, med den her længde, der lægges der specielt vægt på mange hjemmesider, som reklamerer med modelkarriere og bruger unge piger i sexvideoer. Derfor begynder Morten Spiegelhauer at analysere flere hjemmesider og komme til bunds i problemet. Det gør han simpelthen ved at opfinde en selvopfundet identitet som hende her Sofie, og forsøge at blive model som den her selvopfundne identitet. Her møder han så Rudi Frederiksen, der udgiver sig for en anden Henrik et eller andet. Og han sender en spion ind for at få beviser med skjult kamera, eller en lokkedue, om man vil. Rudi fremstilles meget som en pervers karakter, og sagen fremstilles som om at den er opfundne identitet ønsker en modelkarriere og søger hjælp for Rudi. Hvilken fortællersynsvinkel ligger der på stoffet? Jeg vil sige, at fortællersynsvinkelen, som lægges til det her stof, det er, at Rudi Frederiksen er et pervers svin, som er en pædofil og tager piger med til London. Fortælleren er af den åbenlyse slags, som er meget normalt for den her dokumentarform idé, i og med at fortælleren selv deltager i handlingsforløbet. Han har nogle klare holdninger, Morten Spiegelhauer, om at det er forkert, det her Rudi Frederiksen går og laver. Men samtidig er han også observerende for ligesom at kunne skaffe beviser til sin påstand. Der bliver også brugt en del voiceover, som vi har set på gangen. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde et klip med det her. Siderne har navne som petitmodeller, midi-modeller, shorty models, bureauet, modelstatist, privatmodel, studiejob, ekstrajob og statist UK. Og det bliver der simpelthen gjort, fordi at de skal kunne vise, hvad det er, han går og arbejder med, samtidig med, at han laver nogle handlinger på skærmen. Fakta og fiktionskoder. I denne dokumentarform, så bliver der brugt mange interviews, især i starten, lige i introduktionen, og der bliver fremstillet et handlingsforløb, i og med, at de har plantet en muldvarp med skjult kamera, så derfor er der også meget af kameraføring, der er subjektiv, selvfølgelig, i form af håndholdt kamera, som vi kommer ind på senere hen i de filmiske virkemidler. Til sidst bliver der brugt en lille smule underlægningsmusik til at skabe en slags spænding, da de følger ham efter Rudi Frederiksen i bil. Og det kan man simpelthen se. Ja, man kan høre det lidt her, tror jeg. Ja, her. Derudover kan man selvfølgelig også argumentere for, at der er skuespillere i brug, i og med at de har plantet en muldvarp, som ved, hvad hun går ind til. Og filmiske virkemidler, der har vi... jamen, der bliver brugt mange subjektive kamerastillinger i form af håndholdt kamera, og så bliver der også brugt meget så normal lyssætning som muligt, for at gøre det her mere, hvad skal man sige, mere troværdigt. Perspektivet er for det meste af det normale perspektiv, som vi også har set. Og jeg kan vise jer et sted, hvor der bliver brugt subjektiv kamera, og det gør der simpelthen, eller håndholdt kamera. Jeg skal lige se, om det er her. Nej, det var ikke der. Så måske oppe ved Henrik. Her, der bliver brugt håndholdt kamera, eller skjult kamera, som så også er en slags håndholdt kamera. Og det bruger de simpelthen for at få beviser, og for at vise, at den her virkelighed, den er sand.
Overordnet tema. Det overordnede tema, det er selvfølgelig, at unge bliver narret til porno på internettet ud fra nogle tomme løfter om modelkarriere. Det kan man se i dokumentaren mange steder. Vurdering. Jeg synes filmen den er god. Den virkelig er god til at overbevise seerne om det der forekommer i handlingsforløbet, om at det virkelig passer alt det her. Filmen er også stadig aktuel, da unge i stor grad bruger ting som Facebook og Instagram i dag. Derfor kan de være rigtig vigtige at afgøre om det er et sikkert sted at bruge osv. Men yes, det var alt hvad jeg havde at sige. Tak for nu.